Nu står jeg sammen med Sten og Peter fra Coolbox.dk her uden for festivalpladsen, og I har måske i virkeligheden det, som mange festivalgængere har drømt om i lang tid. Forklar mig lige, Peter, hvad er det, I har der? Altså for mig ligner det jo en flamingokasse, men så har den sådan en slags udstødningsrør. Hvad går det ud på? Jamen, det er en flamingokasse, der er lettere ombygget. Det er en flamingokasse, hvor vi har nogle rør gennem enderne her. Der er 2 rør igennem den store model her. Og det, der er hele funktionen ved rørene, det er, at de her rør de er omsluttet af tørris, som er forsejlet nede i vores rum hernede. Det gør, at tørrisen gør, at det kan køle dåser, for eksempelvis 20 grader ned på 20 minutter. Og vi har fået den til at holde op til 3 dage. Nu står jeg jo lige og kigger på kassen her, Sten. Hvor putter man dåserne i? Er det heroppe fra toppen? Altså i toppen heroppe, der er et opbevaringsrum, hvor der kan ligge 16 øl, der holder temperaturen, og der bliver kølet lidt. Men hele magien, den foregår hernede i de 2 rør, der går gennem tørrisen. Der kan ligge 4 dåseøl i hver, eller dåse sodavand, hvis man er mere til det, i hvert rør, og så på 20 minutter bliver de kølet ned med 20 grader. Hvordan pokker har I fundet på det her? Altså har I selv siddet på en festival og var træt af de der lunkne dåser? Ja, det må man sige. Jamen, ideen fik jeg for cirka 6 år siden til nogle af de her DHB, Danmarks hurtigste bil, der er kommet til en del af de festivaler der. Og varme sommerdage med varmt øl, det bliver man altså bare træt af. Så der har været en masse eksperimenter med tørris. Det, der har været den store udfordring, det er at få det til at holde hen over en hel festival, og få det til at køle hurtigt. Hvis man vil have det til at køle hurtigt, så kan man ikke også, eller endnu hurtigere end det, vi gør nu, så kan man ikke også få det til at holde 3 dage. Så det har vi lavet en perfekt kombi, så den samtidig kan køle hurtigt og holde så lang tid som muligt. Nu kan jeg også se, at der er sådan et advarselsmærke på med en trekant med et udråbstegn i og tørris. Hvor mange minusgrader er vi nede i der? Altså nede i det forsejlede rum, hvor man ikke kan komme til, der er minus 78 grader. Og det er rigtig meget, eller noget, man kan brænde sig på, altså få koldbrand i hænderne, hvis man holder om det. Man kan sagtens røre det og kaste med det, men hvis man klemmer om det, så kan man få nogle seriøse forbrændinger. Derfor er det også så vigtigt for os, at vi har forsejlet det nede i et rum, så der ikke er nogen, der kan komme til skade, hverken fulde mennesker eller små børn. Så man ikke kommer i sådan en dummere situation, hvor man sidder fast med tungen i kassen efter. Hvordan har I, altså har I sådan noget ingeniørbaggrund, eller hvordan er det opstået det der? Jamen jeg har et lille tømmerfirma, og har en lille Ole opfinder i maven, tror jeg. Så det er egentlig det første patent, som jeg har fået igennem. Det er den her boks her. Jeg har brugt rigtig, rigtig meget tid på den. Det er egentlig det, som er min baggrund, og da jeg måske ikke er den bedste sælger, men den største udvikler, eller hvad skal man sige, så har jeg hævet fat i Sten, og han har de evner der. Er det så godt eller skidt med den der europæiske patentdomstol, sådan i jeres tilfælde? For os er det faktisk rigtig fantastisk. I stedet for, at vi skal søge hver eneste land i Europa, så er der bare et sted. Så har vi både Danmark, hvor vi allerede har patent i forvejen, og resten af Europa.